Hej og velkommen til. I dag, det bliver spændende. Ja, det bliver spændende. Som I kan se her på min setting her, så er jeg simpelthen på controller. Og jeg tænker, det er svært at spille det normale spil med controller. Så jeg tænkte, lad os prøve Deathrun på controller. Og det er sådan med 50 levels. Jeg tror ikke selv på, at jeg får det færdiggjort. Nu må vi se. Hvis jeg går fuldstændig i stå, det gør jeg nok, så må jeg, kan jeg jo altid bruge min mus-keyboard. Men meningen er, at jeg skal klare det alle 50 levels uden. Det hedder et default deathrun, skal jeg sige. Det vil sige, det er ikke sådan noget hardcore scissors syg hovedet noget. Jeg skal måske lige huske, det kan jeg ikke gøre med det. Jeg skal kopiere koden. To sekunder. Sådan der. Det er alle dem, der klarede den. Okay, så det er ikke alle, der klarede den. Okay, den er dårlig, siger han. Åh nej. Okay, vi starter stille og roligt ud. Skal bait en trap her? Ja, nej. Det var for meget at komme til at vinde over der. Det var ikke mening. Så skal vi hoppe over den der. Det var også stille og roligt nemt. Så når man har is. Her skal vi lige huske at hoppe to gange. Og hoppe her. Åh ja, vi flyver igennem det her jo. Det her. Og ja. Og man bare skal holde W inden, som så eller andet. Det er godt, at jeg har mere end lidt HP. Sådan der, ja. Åh nej, de små hops. Sådan der. Ja. Åh nej, okay. Det kan jeg godt. Det var for meget, var det ikke? Nej, det var det ikke. Oh my god, jeg er god til det. Åh nej, nu er der ikke meget plads. Nej. Det er lige meget. okay, det er jo gud til det her. Det siger ikke til nogen, det siger ikke til nogen. jeg er god til lidt jinx mig selv, det er skide godt. Okay, jeg kan godt lide, der er nogle af dine... Okay, nemme levels. Åh nej. Åh yes. Hvordan gør man det? Der er det. Jeg har brugt en Xbox controller, hvis bare rigtig hjulet. Det... Er det U, jeg trykker på? Det er U, jeg trykker på. Okay. Ja. Okay. Og en. Ja, sådan det er. Ish. Og en bounce pad, der skal jeg bare trykke lige ud. Ja. Og her, der skal jeg også bare... Der skal jeg hoppe på den. Det er uheldigt. Sådan her. Ja. Okay, så skal vi... Åh nej, så skal man sikkert hoppe... Åh nej. Skal jeg... Okay. I don't like this. Så okay, jeg er god til det her. Hvad er jeg så bange for? Det er jo nemt. Så, jamen på C. Okay, det er jo så ikke så svært det der. Den der. Det var nogle af levelsene. Jeg ved ikke, hvor mange det var. Åh nej. Det er jo ikke lige... Yndlingsbeskæftigelsen på en controller, det her. Men det er lige meget, jeg er god til det. Det er straks værre. Hvordan kaster jeg? Kan jeg se det? Og det er bare R2'erne der. Okay, så. Jeg er god. Ej, hvor er jeg god. Hvorfor gør det der? Nå, man skal finde den rigtige. Wait, skal jeg... Hit på. Det er dårligt til på mus og keyboard, det her. Det er nok... Der skal man være meget præcis. Det kan godt være, at det tager nogle forsøg. Det er... Oh shit. Okay. Nej. Jeg har klaret den. Mit speed røg. Jeg skal være helt præcis. Oh my god, det kan jeg jo ikke. Det var for meget. Nej, det var fint. Og så... Kan jeg ikke bare lige beholde min speed? Bare lige et halvt sekund mere. Hallo. Sådan der. Så har vi det lige lidt længere, måske. Nu kan jeg roe den dog. Ja. Okay. Åh nej, nu skal jeg dodge ting. Løb. Og dodge den her også, så der skal vi bare løbe. Og vi skal hoppe, og vi skal løbe, og vi skal...
Vi når det, skide godt. Yes. Jeg synes, det gik så godt. Og så er det der, jeg fejler på, helt ærligt. Det var ikke platform. Det var det, men den sagde brug. Og så var der lava, tror jeg. Jeg skal så, kan man score bordet frem på den her? Den der. Nej, det kan man ikke, okay. Åh, den der. Jeg kan se, nede i, sådan i siden, der står hans kode. Og fordi det vil ikke lige have stående på min video, så er det nok en lille boks af et eller andet. Så bare lige, så er folk klar over det. Hvorfor, hvis der er sådan en lille mærkelig boks, det gør der så, hvad der er billede af mig, eller hvad der er billede af et eller andet, eller bare en streg, eller hvad der forskelligt. Så er det altså derfor. Så I lige undrer over det. Hallo. Hallo, thank you. Åh, nej. Åh, nej. Det er det ikke så smooth, til gengæld. Åh, nej. Åh, yes. Har nået det. Okay, så her der skal jeg, wait. Nej, hop der. Og der. Og der. Og der. Hvor? Hahaha. Jeg er en idiot. Ja. Og der. Åh, ja da. Den ryger. Man skal skynde sig. Nemt. Okay. Så skal vi... Det var bare det sværeste på en kontrol, det er at lande på sådan en lille platform. Det kan jeg simpelthen ikke finde ud af. Sådan. Sådan der. Ja da. Ikke noget med dobbelt impuls, vel? Det kommer ikke til at ske. Godt. Kan jeg lave den første try igen? Det er godt, man ikke skal være sådan vanvittigt præcis. Ellers så er det rigtigt, det fungeret. Okay, så der skal man... Jeg ved ikke engang, hvad jeg skal op hen. Eat. Og hop. Og eat. Åh, nej. Og her. Og her. Ja, yeah, smooth. Ja yeah, da. Okay. Det går faktisk godt, det her. Skal jeg noget her? Der er traps. Ja da. Ja da. Ja da. Og en her også. Oh. Okay, så jeg er virkelig dårlig hals. Og jeg var lige ved at dø lige før. Nej, det var ikke, men det gjorde det i halsen. Og det er jo hostet. Så jeg har lige taget sådan en bolse i munden. Så hvis jeg kan høre eller andet, så er det fordi jeg har sådan en i munden. Så det håber jeg lidt okay. Det kan også være, at jeg nåede med bolsen, jeg er færdig med det level her. Det kan også godt være, fordi jeg er da lidt anhat. Nej, det er ikke. Jo, det er. Sådan der. Yeet. Okay, hvad skal jeg her? Propper. Åh nej. Åh nej, åh nej, åh nej, åh nej, åh nej, åh nej. Okay, bedre end forventet. dårligere end forventet. Fair nok. Neo hops på en controller. Kan jeg åbenbart godt finde ud af. Okay, det er what the... Okay, altså. Åh nej, den anden vej også kan jeg det. Okay. Jeg er jo god. Jeg vil... Altså, det går over al forventning. Det må jeg indrømme. Det havde jeg ikke regnet med, det her. Jeg regner med sådan som Neo jumps og Impulse jumps, at det ville være forfærdeligt. Men jeg acer det jo, altså, man kan ikke se, mange gange jeg er død, men det er ikke mange gange, det er under 10, tror jeg. Og så alligevel, jeg er død ret mange gange på det ene level der. Måske over 10. Det var den crowd, så jeg. Sådan. Ja. Åh nej. Please. Jeg fik ikke vundet. Den sagde, dude, eller det gør den ikke, men den sagde sådan, vi sådan... Jeg klarede den. Yes. Okay. Jeg skal hoppe over. Og. Ja. Åh nej. Okay. Det synes jeg ikke, det er fedt, det her. Hey, den gik af. Den slog af, den der. Tak. Skal den der også? Ja. Okay. Jeg er jo en gud. Altså, hvad... Åh nej. Jeg håber ikke, jeg skal sådan vanvittigt meget fart på, for så er jeg... Det skulle jeg. Okay, super. Sådan der. This is the one. Og jump. Ja da.
Og jump. Whee! Og videre til næste... Ej, prøv at se, hvis jeg lige lander på den der, så b-hoppe videre. Det kunne være smukt. Der skal jo en b-hop det her. Bare for at gøre det så nemt som muligt. Yeet, og yeet, og yeet, og yeet. Ja, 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 ja. Så er der speed. Og der skal... Du var ikke så godt drejet det der. Det er jo lige mig det her, og så skal jeg huske at hoppe. Vi gør sådan der. Og igen. Og... Se, du det her, jeg så i beskrivelsen, at... Det... Ja, ja, okay. Jamen, lad os prøve. Nej, nej, nej. Jeg går ud fra, at man bare skal bruge én. Det er meningen. Oh. Oh. Okay, okay. Okay, åh nej. Jeg kan ikke vende mig rum. Jeg satte bare på platformen var der. Det var den ikke. Den er længere tilbage. Okay. Jeg ramte den. Jeg kunne mærke den på ryggen. Det her, det gik bedre end forventet. Det har jeg regnet med. Der er jeg siddet stok mange timer. Ja, land på den. Skide godt. Okay, så er det impuls. Åh nej. Stadig kun et impulskast. I am so good at this. Åh nej, åh nej, åh nej, åh nej, åh nej, åh nej, åh nej. Ingen kvaler kunne... Han betaler ikke, men han er rigtig dygtig i hvert fald her. Ja, det fik jeg så dingset. Åh, jeg er dum. Åh, jeg er dum, jeg er dum, jeg er dum, jeg er dum. Skal huske at kaste den indenfor her også. Okay. Så skal jeg derop, okay. Det er også unfair, at jeg skal kaste to i træk. Kan ikke bare hoppe derovre? Kan lige prøve det? Det kan man ikke. Okay, jeg tænkte... Det var altså en god impuls, den der. Det var en af de der gode nogen. Ja. Ja. Jeg tror, jeg skulle kigge den rigtige vej også. Jeg skal højere op. Har den nu? Det har den nu. Jeg har den nu. Jeg har den nu. Jeg har den nu. Jeg har den ikke nu. Oh my god. Jeg har den ikke nu. Jeg har den ikke nu. Ja da. Og en mere. Åh nej. Ja da. Ja. Yeah. Okay. Så skal der hoppes på dæk. Okay. Og så skal vi lande her. Så skal vi lande. Nej. Okay. Hopper vi lige på den her par gange. Og lige timer det helt ordentligt. Så går vi sådan her. Og så. Ja. Yeah. Og så. Ja. Yeah. Og så. Yeet. Hvilket level jeg kommer til? Der er ikke rigtig sådan nogle indikatorer af det. Rammer jeg den der? Det gør jeg. Åh nej. Nej, åh nej, åh nej, åh nej. Ja. Og så holder, så der lava i platformen, den er svær. Ramme. Jeg har ramt den. Hvor var den? Jeg er måske ikke lava på. Jo, det er der. Okay. Okay. Åh oh, nej, oh, what? Det er vanskeligt. Det var jo kopknappen. Åh, jeg er dum. Det er ikke hopknappen. Det her det er hopknappen. Ja. Ja, ja, ja. Sådan. Og it's a playtime, yes. Og... Og nej, og nej, og nej. Bare klar den nu, bare klar den nu, bare klar den nu, bare klar den nu. Hvad? Pickaxe the cube as you bounce on it. Gud, har jeg... Make... Take... Så er det godt, jeg ved... Så skal man... Der... Oh, first try. Oh nej. Oh nej. Wait. Der tager vi måske bare lige den stille og rolige strategi her. Og... Nej! Det var for langt. Ej, det er træls, at jeg kan se, mange gange jeg er død, faktisk. Det kunne jeg godt tænke mig at vide. Og... Der. Og... Yes. Okay. Altså, indtil videre, der vil jeg sige, at det her det går over alt forventning. Det havde jeg simpelthen ikke lige forestillet mig. Kan man så kigge rundt, når man gør sådan her, mand?
Nej, how you do this? Wait, what did I do? Okay, jeg gjorde noget. Hvordan jeg gjorde noget? Yes, jeg gjorde noget. Sådan. Og så... Ja, åh nej. Åh nej, så sker. Nej. Nej. Åh, jeg gik den bare. Okay, og... Ja! Sådan. Ja. Åh, jeg er retarderet, undskyld. Jeg ved ikke, hvorfor jeg sætter tunge i munden. Jeg er jo meget koncentreret. Jeg kan lide det her. Jeg kan ikke lide det her. For det, hvis jeg fejler, så skal jeg hoppe dem alle sammen igen. Ja! Okay. Jeg er på golfbogen. Okay, man kan godt hoppe fra. Okay. Man kan godt, man behøver ikke hoppe på alle sammen. Au! Nej, det gør vi ikke. Okay, vi tager bare en af gangen, så. Det vil den åbenbart hellere. Nej, det... What? Åh, okay. Der kan jeg ikke love, at det kan godt være, at jeg kommer til at bruge min mouse og keyboard, fordi det her det er forfærdeligt. Eller hvad? Ej. Nej. Ej, du var så tæt på! Næsten first try! Ej, hvor er jeg god egentlig. Har jeg sagt det mange gange i den her video? Det tror jeg nok, jeg har, men... Altså, jeg er overrasket over egne evner. Det er meget... Okay. Yeah. Det var den sidste. Ja da! Hvordan gik jeg ind i kanonen? Sådan der. Okay. Sådan der. Nej. Ej, der var jeg inden, dommer. Jeg skal måske... Wait. Hvad har jeg gjort? Jeg skal måske lige ind i den også. Der. Sådan der. Ja da. Okay. Hvad er det her? Den dropper. Åh nej. Åh ja. Åh ja. Åh ja. Åh ja. Åh ja. How does this... Wait a minute. Er jeg død nu? Nej. Okay, fint nok. Det kan jeg jo ikke, det her. Jo, det kan jeg godt. Okay. Det kan jeg jo gøre to af en række. Det kan jeg godt. Don't fail now. Nej. Og ja, nemt. Det tekniske problem, så er den der. Og ja, det er. Og. Altså, jeg er faktisk ret god til det her. Der er en death barrier. Det er lige meget. Den er vi ligeglade med, death barrieren. Den skal vi bruge til noget som helst. Vi skal bare her. Ja, da. Her og her. Og over her. Og ej, men altså, det her det er jo vanvittigt. Hvad skal jeg med den her? Hvorfor er den der? Ved du hvad? What the... Okay. Det vidste jeg ikke, man kunne. Kunne du ikke have... Hvordan går jeg ud af den her? Exit! Sådan der. Kunne du ikke have fedt? Der er alle sammen, de snakker om det der, men der kommer noget undervandsting i næste sæson. Jeg tænker, hvis man kunne køre indkøbsvogn under vandet, det kunne være mega nice. Nå. Okay. Lige med mig. Thank you. Vi skal ind. Jeg trykker på en rigtig knap, ikke? Jo. Sådan der. What the... Der var lidt mere fart på, end jeg havde regnet med.
Det var der. Okay. Fint nok. Okay. Oh, does this work? Altså, man skulle tro, jeg var bare en dude til det her. Det er jeg måske også lidt. Åh, nej. Okay, det. Nej, nej. Jeg vidste ikke, man kunne få så meget fart på dem der. Det har jeg aldrig nogensinde prøvet før. Men det giver måske god mening, at det er under vejret. The quickest. Det er Usain Bolt. Han er ikke svømmer. Det er Michael Phelps. Okay, stadig ikke færdig. Det er jeg så blevet professionel til der næsten, så det er fint. Og der er også vægt der, det er længere, Mette. Der er også en vægt der. Det er... Og her er vi igen. Og sådan der. Ja da. Ja. I'm the best around. Nothing will ever keep me down. Udover at synge, det går, hvad jeg skulle gøre med det. Herop. Okay, så her. Ej, jeg ser jo god til det her. Hvad sker der? Nej, jeg skal med præcis. Det er fuldstændig lige meget. Nej. Okay. Så kan jeg skal lidt med den her side her, og så... Jeg skal rundt om dem der. Jeg gør sådan ind her. Ja. Og så ud her. Og ind her. Og fart på, og hop, og yeet, og herned, og der skal jeg med fart. Ej, der skal jeg med fart på. Og så lander jeg helt ordentligt. Det var helt lidt. Og skal jeg hoppe igen der så? Altså, det er godt lige, det var sidste level, bare den måde, det er sådan, at det lavede, meget længere, end jeg andre. Ind i midten, hop, og yeet, og yeet, og nej, ej. Jeg tror måske, det er sidste level. Okay, det kan jeg godt, Jeg glemte at hoppe! Jeg glemte at hoppe. Yes! Var det? Okay, ej, det føles godt. Det er meget bedre end forventet. Meget bedre end forventet. Koden der, det kan være lige meget. Vi står og kigger her, jeg ser mega fin ud her. Så kan vi sige, tak for denne gang. Har du lyst til at se mig mere dansk? Jeg kommer altid til dem, ja. Nå, har I lyst til at se mig spille mere af sådan noget her i fremtiden? På controller, eventuelt i det normale game, så skal jeg nok have nogle gutter med, for det skal ikke være solo. Jeg tror, det skal være squads, hvis vi skal så være fire, der så sidder og prøver. Frem til. Vi gjorde det for lang tid siden. Der fik vi et win, som jeg kunne huske, at jeg døde, fordi at det var dumt at rushe i et firetake, skulle jeg rushe i. Men nu har jeg sådan øget min sådan, styring på controller lidt. Bygge, det er stadig noget andet, fordi det har ingen idé om, hvordan man gør. Der skal man bruge de her L2, R2, L1, R1, hedder de på PlayStation. Der hedder med LT og sådan noget, LB og sådan noget på Xbox, som jeg har. Men i hvert fald, hvis du kunne lide den her video, jeg som sagt vil se mere, så skriv det ned i kommentarerne. Det, bare generelle idéer til, hvad jeg kunne lave, både i Creative og i et normalt map. Normalt spil. Jeg er træt. Det er sent. Det er jeg ked af. Men ja, tror man, I må også meget gerne like videoen, hvis I har lyst til det. Og jeg tror, det er alt, der er at sige. Kan I have det rigtig godt? Hej. Jeg ved ikke, hvorfor jeg gør det her.